Da Berlinmuren blev bygget, kom den til at adskille en masse familier, hvilket var en af de store grunde til, at folk valgte at sætte deres liv på spil for at blive genforenet med deres kære. En anden grund var, at livet i vest var bedre end i øst, og derfor valgte folk at flygte fra øst til vest. Bernauer Straße blev set som et godt sted at bruge til flugt. Blandt andet blev der med tiden gravet tunneller under jorden, som mange brugte til at flygte igennem. En af de mest berømte flugttunneller var tunnel 57, opkaldt efter det antal mennesker, der succesfuldt flygtede igennem. I oktober 1964 var der 2 nætter i træk grupper, der flygtede igennem tunnel 57. Den første nat var det succesfuldt, men anden nat blev Stasi opmærksom på det og standsede flugten. Men udover at flygte igennem tunneller, flygtede folk også gennem kloakker. Her blev de assisteret af vestberlinske grænsevagter, som havde kort over kloaksystemerne. Generelt hjalp de vestberlinske soldater og grænsevagter dem, der flygtede fra øst til vest meget. Når folk hoppede ud af vinduerne fra øst til vest, stod de f.eks. klar til at gribe med springtæpper, så folk ville lande sikkert. En masse mennesker prøvede at flygte over muren, men dette var nok en af de mest problematiske måder at flygte på. Vejen mod muren og selve muren havde en masse forhindringer. Muren i sig selv var ca. 3,6 meter høj og havde en afrundet top, så man ikke lige så let kunne gribe fat på toppen og kravle over. Efter muren fra øst til vest lå det, man kalder ingenmandsland, hvor en række forhindringer bestående af pigtråd, hunde, snubletråd, vagttårne med bevæbnede vagter, pigge til at punktere køretøjer, pansergrave, selvskydningsanlæg og miner. Til sidst i ingenmandsland ind til Vestberlin stod 2 store hegn. Den mest berømte flugt over muren var Konrad Schumanns. Han var tvangsrekrutteret til beredskabspolitiet og havde meldt sig til tjeneste i Berlin. Den 15. august 1961, 2 dage efter Berlinmurens påbegyndelse, stod han på vagt på hjørnet af Rubiner Straße og Bernauer Straße. På dette tidspunkt var Berlinmuren blot pigtråd, så snart han fik muligheden, hoppede han ind i Vestberlin og blev kørt bort af en ventende politibil. På trods af sin flugt over muren og ind i det bedre Vestberlin, udtalte han alligevel efter murens fald: "Først efter 9. november 1989 har jeg følt mig virkelig fri." Efterfølgende led han desværre stadig af depression og endte med at begå selvmord i 1998.